Jamen, jeg er journalist, uddannet i 2009 fra Aarhus Journalisthøjskole. Og så har jeg jo været på Aarhus Onsdag faktisk i en længere periode. Og så er jeg så kommet over på AOA.dk, og det startede jeg med. Der startede jeg som content manager, hedder det, i december. Ikke sidste år, men forrige år. Det må have været 12, så jeg har ikke været der så længe igen. Det foregår sådan, at det er mig, der har ansvaret, det redaktionelle ansvar primært for AOA.dk. Og så har jeg så 4 webassistenter tilknyttet, som hjælper med at lave stof til sitet. Så de får, det er egentlig mig, der sådan finder opgaver til dem, som de så laver, og de opretter blandt andet alle de begivenheder og alle de steder, I kan finde på AOA. De hjælper os med at oprette nogle guides, der ligger derinde. Men ellers så er det sådan mig, der sidder og har ansvaret for det, og også har ansvaret for, at vi får afviklet sådan noget som Student Music Award og Byens Bedste. Og så er der også noget eventafvikling i det. Og jeg skriver så også til magasinerne og nogle andre sådan artikler, som vi også prøver at få i vores andre medier, hos Stiftstidende og hos Onsdag. Vi er alle sammen en del af Berlingske Media. Så der er vi jo heldige at have nogle kanaler, hvor vi sådan kan få boostet nogle ting, såsom Student Music Award. Så det sidder jeg også og gør. Så der er egentlig mange sådan opgaver i det. Men det er mig, der sidder lidt med ansvaret, og så forsøger jeg at få nogle af vores rigtig dygtige webassistenter til at hjælpe mig lidt. Jamen, jeg har jo så ikke været med fra starten, fordi det første show, det blev jo afviklet i 11. Og jeg tror nok, så vidt jeg har forstået i hvert fald, fordi at vi afvikler det jo i samarbejde med Studenterhus Aarhus, og det gjorde de også dengang. Og dem snakker jeg jo selvfølgelig med nu her også. Det er stadigvæk dem, der er med i 2014. Men der kan jeg jo så forstå på dem, at jeg tror, man har ville ramme ind i et hul, som der har været noget newbies, og der har været noget Sound of Aarhus, og der er nogle forskellige sådan musikfestivaler, også sådan for upcoming. Nogle af dem er for studerende, gymnasieelever, og nogle af dem er måske for lidt mere etablerede bands, hvor det ikke er så meget upcoming. Jeg tror, man sådan vil forsøge at finde et sted, hvor der ikke var noget forvejen. Og så har man samtidig gerne ville forsøge at få nogle flere unge mennesker ind på AOA, og skabe et eller andet forum der, som man måske kunne få nogle nye til at komme ind. Altså nogen, som ellers ikke ville have været gået ind på AOA. Nogen, som er musikinteresserede, eller men måske på en lidt anden måde end bare det, de gerne vil se, hvad de kan komme ud i byen og høre musik. Ikke? Så jeg tror, det sådan har været en kombination af, at man vil prøve at lave noget event, man vil gerne have nogle nye ind på sitet, og man vil gerne, så var man jo sådan nødt til at prøve at finde et hul i det musiknet, der ellers var af festivaler og så videre. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing, hot night, wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at your baby. Og det er jo primært de unge, ikke? Sådan mellem, altså fra 18 til 30 år, sådan cirka, ikke? Prøver vi at ramme. Og det er også, man kan sige, at Student Music Award er jo så for unge musikinteresserede på videregående uddannelser i Aarhus. Og dermed er det selvfølgelig også måske en målgruppe, som er lidt ældre end de 18, i og med det videregående uddannelser. Men interessemæssigt, så tænker vi det også er fra 18 år. Ja, efter. Jamen, det foregår sådan, at jeg startede faktisk ud med at tale sammen, mig og så 2 op fra Studenterhus Aarhus. Den ene er sådan PR-mand deroppe, og den anden han er
booker primært, altså bands op til. Og vi 3 sætter sammen, og de har jo så været med tidligere og kunne sådan fortælle mig lidt om, hvad har vi gjort før, hvad fungerede ikke. Og så sidder vi simpelthen bare og brainstormer på, hvordan gør vi det her, og vi lægger så en plan i forhold til, at vi skal jo have vi skal jo først have udskrevet den her konkurrence, eller hvad skal vi kalde det, og have folk til at lave noget musik og sende det ind til os. Og det startede vi jo allerede med midt december, hvor vi satte den her, begyndte at skrive om Student Music Awards, sætte konkurrencen op på AOA.dk, og efterlyste nogen, der kunne tænke sig at sende noget musik til os. Og vi har også sat nogle sådan rammer op for, hvad det skal være for noget, altså i forhold til, at man skal gå på en videregående uddannelse, og det skal være noget musik, som er optaget på video. Det skal være maks 6 minutter, og det er sådan prøvet at finde ud af, okay, hvilke rammer giver det mening at have i det her. Og det har vi jo så fået videreformidlet på AOA, og så har vi haft de her 2 måneder cirka. Kan passe det? Januar, februar? Jo, det passer vist meget godt. Lige godt og vel, hvor vi så har siddet og råbet på, at der var en hel masse, der ville sende noget musik ind til os, nogle videoer. Og næste punkt har jo så været at vælge de bedste, eller de mest skæve, eller har vi jo så prøvet at vælge nogen ud, som vi tænker, okay, det her, det har et eller andet. Om det så er kvalitet, eller om det er jo lidt svært at sige. Så vi har forsøgt sådan at finde 8 bands, som er meget forskellige, men som kan noget selvfølgelig, og som vi tænker, at de vil også kunne fungere live og alt sådan noget. Og dem har vi jo så valgt at lægge på. Nu har jeg ved ikke, om jeg har set, men nu ligger afstemningen, og man kan gå ind og høre de her 8 bands, og så kan man jo så stemme. Og så vi har jo sådan set lavet sådan en tidsplan for, okay, hvor lang tid skal vi have til at modtage musik, og hvor lang tid skal folk så have til at kunne gå ind og stemme, og hvornår skal vi så lave det her magasin, og hvad skal det indeholde, og hvordan så med selve showet, der er vi så ved at finde ud af nu, hvem skal være konferencier, og hvad med præmier. Der skal både være der er selvfølgelig første præmie, som er fastlagt, men der bliver også noget med en anden og tredje præmie. Hvad skal det være? Hvad med vores brugere, dem der går ind og stemmer? Skal vi også have et eller andet til dem? Vi kan trække lod om nogle billetter måske til Fed Fredag i Friheden, eller det kan være noget, jeg ved ikke lige helt præcis, hvad det bliver endnu. Men alle sådan nogle ting skal vi, så det er sådan en længere proces, hvor man skal forsøge at få det hele med, og i hvert fald have en tidsplan. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. It's hard to look right at your baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me. De er jo også i kraft af, at de nu til daglig har meget omgang med studerende på videregående uddannelser, så har vi også brugt dem eller deres netværk meget, forsøgt at komme ud på blandt andet Musikkonservatoriet og på VIA University på Aarhus Universitet, Handelshøjskolen, og fortælle om, at vi har den her konkurrence, og at man kan deltage, og man kan vinde og alt det her. Og der har Thomas, som han hedder, været ude og forsøgt at få noget med i studenterradioen om Student Music Award, forsøgt at få noget med i deres blade, de har rundt omkring Delfinen og hvad det ellers hedder, på deres intranet måske, simpelthen bare få det brandet så meget som muligt. De har også brugt Studenterhuset til at få de her ting, jeg har skrevet, artiklerne om selve showet og konceptet. Jeg har også skrevet om 2012-vinderen The Boy That Got Away, og om Julau også, 2011-vinderen. Og de her ting får vi jo så, deler vi i vores eget nyhedsbrev på AOA, men vi får det også med i Studenterhus Aarhus nyhedsbrev. Og i det hele taget få dem til at dele det på deres Facebook og så videre, ligesom vi selv gør, sådan, så vi kommer ud så bredt som overhovedet muligt. Og de har selvfølgelig også en ret stor rolle i forhold til selve finaleshowet, i og med, at det er deroppe, vi skal have det afviklet. Og der håber jeg rigtig meget, at det er dem, der sådan ligesom kommer til at køre det. Fordi jeg tænker, at de kender stedet, der er vant til at afvikle og så videre. Så det bliver nok deres største opgave i det hele, tænker jeg, i det her.
Jamen, altså vi modtager en del, men det der lidt kan være problemet er, at mange af dem vi modtager er faktisk ikke studerende på videregående uddannelse. Så det har lidt gjort, at vi tænker, at vi måske skulle prøve at gentænke eller omtænke konceptet lidt. Netop fordi, at det er jo ligesom nogle rammer, vi har sat, og dem kan vi ikke bare lige sådan lave om undervejs. Så når vi så har pillet dem fra, hvor man sådan siger, at de opfylder desværre ikke det her kriterie med, at man skal være, altså minimum 50% af bandet skal være studerende på en videregående uddannelse, så er der ikke så voldsomt mange tilbage. Men altså, vi har jo heldigvis fået ret mange kvalificerede bud, og jeg synes også, de 8, som ligger der, de har alle sammen noget meget altså forskellige, og noget er lidt anderledes. Og, ja. Det er simpelthen fordi, at jeg startede i december 2012, og der var vi jo allerede, synes jeg synes ikke, jeg havde været så lang tid faktisk før, at vi startede på Byens Bedste. Og det hele, vi havde lige pludselig rigtig, rigtig meget, det var rigtig meget for mig også. Jeg havde ikke prøvet at afvikle sådan nogle ting før, ikke fordi jeg kom fra. Og så begyndte vi skød det faktisk i gang, Student Music Award, og begyndte at annoncere, eller hvad skal man sige, efter bands, der havde lyst til at være med. Og vi fik meget, meget lidt respons på det. Og så blev vi simpelthen enige om, at for vi er jo allerede for sent ude på det her tidspunkt i forhold til, at vi er bare nødt til at have minimum så også lang tid til at modtage eller videoer, ja, og til at kunne afstemme, eller til afstemning på nettet. Og vi kunne godt se, at det blev simpelthen bare for presset. Og så netop fordi vi godt kunne se, jamen der skete ikke så meget i vores mailbox, så valgte vi simpelthen at sige, jamen vi kan ikke håndtere både Byens Bedste og Student Music Award oven i hinanden. Altså, så valgte vi faktisk bare at ville skyde det til nu. Så det er egentlig derfor. Og så fordi vi var også i tvivl om interessen nu var der, fordi der ikke var mere aktivitet i mailboxen, end der var der. Ikke? Men om det har været tidspunktet, eller om det har været... Vi snakkede også om måske, at der er kommet rigtig mange andre sådan musikfestivaler, og der er mange muligheder for at kunne... Jeg ved også, er det... Nu kan jeg pludselig ikke huske, hvad det hedder, om det er ikke Soundforce, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men hvor de sådan hjælper ret kendte bands med at finde opvarmningsbands. Søger de indimellem. Men der er mange af de der ting, så tænker det kan godt være, at vi måske bare efterhånden er for mange, der gerne vil lave musikkonkurrencer. Men så fik vi jo så snakket igennem igen, og var enige om, vi skulle da bare selvfølgelig lave det igen, men så er vi bare nødt til at have 100% fokus på det, og ikke køre et Byens Bedste sideløbende med. Fordi det er også noget, der kræver rigtig mange ressourcer. Og når det jo så primært er mig, når jeg siger vi, så er det fordi, vi også har nogle, blandt andet en, hvad er hans storkundechef nedenunder, som har nogle rigtig gode kontakter, blandt andet op i musikhuset eller ude til Friheden. Og han hjælper os med det her, men det er jo sådan primært i forhold til annoncering og sådan noget. Så vi er sådan en 3-4 stykker, der laver Byens Bedste, og det samme, når det så kommer til Student Music Award. Men hvis vi så pludselig skal lave 2 kæmpe sådan events oven i hinanden, så bliver det lidt presset. Det er meget langt svar, men det var simpelthen derfor. Ja, altså der er det jo primært. Det foregår primært på AOA.dk og på AOA's Facebook. Vi har også en Instagram-konto, hvor vi jo sikkert også skal lave noget, men det er måske mere, når vi kommer længere hen, og vi kommer omkring showet eller noget, fordi vi skal jo ligesom have nogle billeder af noget, skal lægge på. Så bliver det jo så med magasinet, som jo som sagt kun bliver digitalt i den her omgang. Det kan ikke betale sig for os ressourcemæssigt og trykke det. For det har vi sådan snakket om, at det er meget fedt sådan for vores synlighed, at det lever rundt i byen på caféer, biografer osv. Men arbejdet med det, og det koster osv., det kommer ikke helt til at give overskud sidste ende. Og så er det nemmere og bedre for os at lave det digitalt. Man kan sige, at mange af de unge mennesker, som er vores målgruppe, jamen, de vil også gå ind og se det på nettet. Altså mere end de vil gå hen og tage det og sidde og læse i. Ja, og så bruger vi jo så husets egne medier, som sagt, altså Aarhus Onsdag og Stiftstidende, vores nyhedsbreve.
og så ellers Studenterhuset, deres kanaler og ellers deres netværk også, og selvfølgelig vores eget. Og så er der så en masse af mine egne venner på Facebook, og sådan, som bliver spammet med lidt af hvert. Jeg håber, at det hjælper.